Nu har jeg haft det mareridt igen. Det bliver bare ved med at komme. Jeg forstår det ikke. Er jeg virkelig så slem at være sammen med, at der er overhovedet ikke nogen, der gider mig? Nå, men jeg kan lige så godt stå op nu. Hej, fryser du ikke? Jo, lidt. Vil du ikke have et lift? Nej, min forældre siger, at jeg ikke vil snakke med fremmede. Nej, der sker jo ikke noget, det er bare et lift. Det kan jo ikke skade. Nej vel? Jeg bor ikke her. Nej, jeg skal bare lige ned og hente noget. Kunne du ikke hjælpe mig? Shit, det kan jeg jo godt. Kom. Du må bare lige vente her, så kommer jeg lige om lidt. Hvad er jeg i gang i? Hvad sker der for mig altså? Det er fuldstændig vanvittigt det her. Jeg bliver jo ikke mindre ensom af det her. Jeg bliver kun mere mærkelig. Det er jo psykopater, der gør sådan noget her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Hvad laver du? Hvorfor filmer du dig selv? Hvorfor har du kørt mig hjem? Altså det... Har du ikke en familie eller sådan noget? Ikke rigtigt. Eller venner, eller er du bare sådan lonely? Lidt, tror jeg. Har du slet ikke nogen venner? Nej. Jeg havde en ven engang, men det er over 5 år siden, jeg har snakket med ham. Ring til ham. Nej, det kan jeg ikke. Jo, du kan jo bare spørge, om I kan være sammen eller sådan noget. Du er nødt til at prøve at ringe til ham. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Men vil du ikke være sød og komme hjem?